Don kan forklare her til Samuel Holmén, han har fået en på kævetøjet af Peter Madsen. Det er selvfølgelig det, han forklarer til Thomas Rasmussen på den der. Vi ser den altså 2 gange. Det var hånden. Og de skal altså finde ud af at arbejde sammen op i angreb. Det er jo fuldstændig absurd, det der. Det er det. Ja, planen. Så jeg bliver snart. Nej, vi kan være det. Der begynder at det er fedt nu. Det er fedt. Jo, ja. Nej. Jo. Nej. Jo. Jeg ved godt, her er en hård hund. Jeg kan den bare om en i bumtaget. Ja, så jeg finder en indland. Ja, vi får fodbold så på samtidig, så må vi ikke er uvenner, vel? Så skal sgu ikke, vi vil sammen. Hvor? Ja. Så kom med, Peter. Kom med, ja. Så er problemet løst. Ja.